Velkommen til Crafting Dead. Det her spil handler om at dø. Har du lyst til at dø? Så gå ind på Crafting Dead. Yeah. Yeah, and it's 20 sekunder. Ja, rekorden på at overleve 20 sekunder. Det er ligesom Flappy Bird. Nå ja, Asbjørn forresten. Den der gård, der lignede, den går fra The Walking Dead. Det, jeg tror slet ikke, Crafting Dead har noget med The Walking Dead at gøre. Det minder slet ikke om hinanden. Nej. Du kan også prøve at spille Mindblick på et tidspunkt. Jeg vil have min rookie. Bare, det er lige meget. Jeg behøver ikke noget rookie. Best spawn location ever! Okay, jeg er bange for det der skin. Okay, jeg er virkelig bange. Okay. Og det der skin betyder altid død. Men dengang vil jeg besøge det. Den har sine to bodyguards med. Åh, jeg er død. Har vi fundet hinanden? Ja, ja. Hey, ja, ja, ja! Eller mig og Asbjørn her. Åh, vent så, kom herover! Vent så, vent. Det er Venter, ja. Hvem er en rigtig, der tog med dit skin? Løb! Hey, skal vi gå hen? Ja, lad os gå hen i den der by. Det her skin passer bare slet ikke til omstændighederne. Okay, jeg løber bare. Au! Okay, løb. Ind i huset, Jeg er med. Okay, jeg er klar til at kæmpe. Hey, ja. Rasmus, jeg har vandage. Jeg løber rundt og får nogle ting. Vent så. Har I begge to våben? Vent så, pas på. Som vi efter dig. Okay, vi har dåsebønder. Au. Skal okay, jeg skal give mig noget. Ja. Ah nej, jeg blev også selv. Det er bare ærgerligt. Hjælp! Jeg kommer! Jeg er væk! Dø! No. Ja, yeah. Goddammit. Come to my shop. Oh. And I'll order sushi with Raylan. Yeah. Ved du hvad du skal gøre? For at bestille sushi, så skal du bare løbe den vej og aldrig komme tilbage. Nå, okay. Vi har mødt os så. Asbjørn! Nej. Den eneste ting, vi kan være bange for her. Okay. Det står også min ven i hjælp. Så kan han lære det. Nå, hvad? Hvorhen sælger man? Ja, du. Der er en anden. Jeg sælger. Give me. Hvad er mest værd? Jeg er en diamant, sjovt nok. Jeg giver 200 gold ingot, gold nugget, iron ingot, de stinker. Ah, det gør gold nuggets. Har du mad, gamer girl? Det er ansigt, seriøst. Ja, og det skulle jeg sige. Jeg vil blive nødt. Og her kan jeg så blive angrebet, eller hvad? Gotcha. You better not just kill my friend. Jeg har altså ikke Asbjørn. Ja. Dræbte ham, Simon. Ja, og Asbjørn. Dræbte også Asbjørn? Det kommer an på, hvad du mener med dræbt. Nej, jeg døde en pige. Yeah. Ja, det var ham den anden. Nej, jeg døde en gang til. Og vi mødes for shoppen igen, eller hvad?
Okay. Men jeg er sikker. Han har godt nok ikke meget stof. Base part wall. Ej, hvor er spawner langt væk. Hvad kan man bruge det til? Jeg er sikker på, at Sid er rigtig godt. Helt sikker. Hvad skader mest, en sledge eller en crowbar? Sledgehammeren koster mere i hvert fald. Jeg tror, det er det. Nej. Så kan det være, det var derfor, jeg åbner jer. Jeg nåede altså at slå på ham der to gange, før jeg døde. Ja, jeg nåede ikke at slå på ham, før du døde. Okay. Nå. Okay. Humanity minus 100. Ah. Jeg er jo også en val! Jeg er en val! Nej. Jeg vil begynde at dræbe Zambi. Hey Zambi! Hey Zambi! Hey Zambi! What you gonna do? What you gonna do when I come for you, Zambi? Ja. Yeah. Der er jo en by ved siden af. Jeg går til byen. Øst. Øst. Eller syd, Asbjørn. Det står her. Han har givet mig våben. Jeg antager, at du ikke har våben. Så pludselig er kommet zombie, og så plukker han ned med min pistol. Da beep, du har en loaded gun. Hvor går vi mod? Altså, vi går mod øst, Asbjørn.